Optager. Igor. Kom ind. Hej så sammen. Jeg er Benjamin. Det er min første video på den her kanal. Det er en rimelig fucking syg intro. Det er ikke lige det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om mig, min kanal og min intro. Men det er ikke det, vi skal snakke om, så vi skal snakke om den her kanal, hvor jeg er lige mig. Jeg skal måske tage det her lidt mere seriøst, men ja, velkommen til min kanal. Der kommer alt muligt, der kommer gaming, der kommer vlogs, der kommer det, som jeg laver. Det er jo ikke helt rigtig vlogs, men jeg ved ikke, om man kan kalde det vlogs. Og nu står jeg her og fryser, men vi skal stadigvæk snakke om noget. Nu fucking ryster jeg. Men ja, jeg ved ikke helt rigtigt, hvad jeg skal lave på den her kanal. Så kan man egentlig jo ryste den godt. Det kan det. Så håber jeg, at vi ses i en anden video. Men mindre jeg dør, inden jeg laver en anden video, som er og det er procent for, men jeg har selvmistanker. Men ja, tak fordi I så meget sammen.